side også. Nej, det er her, jeg lukker for. Så de ikke kan komme ind. Så det er lige ved deres tårn. Fuck nu off! Fuck off! Fuck off! Nå, der er ikke færdig. Fuck nu off! Fuck off! Fuck on! Okay, jeg gider ham ikke. Jeg løber bare væk, og så lad ham dø, mand. Lad ham dø. Bare lad ham dø, Montana. Bare lad ham dø. Bare lad ham der dø. Bare lad ham dø. Eller vær gennem med det. Bare lad være gennem med det. Okay. Okay, det er hans skyld, hvis jeg dør nu. Fuck nu af med dig, din fucking homo, du skal... Fuck dig, mand, din fucking luder, mand. Fuck ud af den her...